må gerne snakke, for jeg lægger bare musik om. Nå, det var bare de hunde der. Jeg siger fandme så ondt, så. Den er solgt, og så vil man bare gerne have, den skal til Norge, så vil man bare gerne have lidt video af den. Hvad så? Skal vi snart sidde, eller hvad? Ja, skal jeg nok. Ej, nogle fine negleluffer. Ja, de er sådan nogle, der holder i 3 uger. Så nogle, du bare klister ovenpå? Nej, det er min egen negl. Det er bare blevet lavet. Nej, hvem har lavet det? En, der hedder Maiken nede ved havnen. Det er de lokaler dernede, hvor man er nede ved idrætscenter før. Så nogle kunne jeg godt få. Ja, 350 kroner. 300, hvis du bare skal have én farve. Men vi skal jo snart til bryllup. Det kunne Ja. godt være, at de skulle. Gå ned til hende. Ja. Det er godt nok praktisk. Og jeg er ikke god ved den. Nej? Nej. Min er simpelthen så grimme i tiden af. Jeg har Ja. været sådan i haven. Det er også det. Ja. Det holder. Nej, men hun blev sprøjtet. Ja, den er rigtig sød. Så bare lidt galop. Den blev sprøjtet i fredags. Ja. Så var jeg ude for en tjekke her fra morgenen. Og der var ikke rigtig noget. Skal jeg komme igen onsdag. Ja, Skal vi så ikke regne med, det er der omkring? jo. Det er lidt synes, hvad med det der prutter, der er nede bagved. Men onsdag morgen, eller hvad? Ja, Ja, så ved vi noget der. ja. Det er jo bare, at... For jeg ved heller ikke, hvordan det er. Så går det jo ind i weekenden. Så bliver det jo nok. Ja. Det er jo fordi, jeg ikke ved, hvordan man gør. Mandag, onsdag, fredag plejer man at kan få Ja. sæde i hvert fald. Så kan jeg jo ikke få sæd før fredag. Nej. Og så... Mandag igen. Men de skal også kun have hver anden dag. Ja, ja. Men det bliver ikke for langt trukken, altså. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er meget fint. Nå, okay, jamen det er fint, jeg ved Så en gang, når det lige passer, så tager du bare op i skridt og skridt på lange tøjler og klapper den. Hvem der klapper? Nå, jamen, så er det bare det. Så ringer jeg til dig onsdag morgen, da jeg har været derude.